Anne og Bent arbejder sammen i samme team, men de har i en længere periode haft svært ved at få samarbejdet til at fungere. Det er blevet værre og værre, og en dag går det helt galt. Lærerværelset kl. 9.55. Bent kommer pustende ind og sukker dybt, mens han smækker døren efter sig. Anne er den eneste i lokalet. Frikvarteret begynder først 10.05. Der er nok en, der holder tidligt frikvarter. Den 6. klasse, det er så hissebelastende. Sjæle? Kører mig fuldstændig. Nej, den havde jeg altså i sidste uge til idræt. De er fantastiske. Sådan nogle dejlige unge, der gør, som jeg siger. Dejlige unger, som gør, som du siger. Ja, jeg har ingen problemer med dem. Ja, hvis du spørger mig, så er de overhovedet ikke spor undervisningsparate. De har jo ikke styr på en uindefis. Undervisningsparate? Ved jeg overhovedet, hvad det ord betyder, når det går i 6. klasse? Hanne, dig og dine regler. Kender ikke nogen? Mine regler? Jeg har ikke sat nogen regler op. Nej. Og ved du hvad? Jamen, det er jo ikke til at tale fornuftigt med dig. Altså, alt skal jo sættes ind i kasse og bokse og regler. Du er så skidelig og ordentlig og... Er der nu noget forkert i at have styr på sine ting? Styr på sine elever? Styr på sine elever. Siger du, at jeg efter 15 år ikke har styr på mine elever? Ja, det er vel egentlig det, jeg mener. Jeg synes bare, du skal tænke lidt over det teenager-unge at gøre. De har jo hormoner i kroppen, der farer rundt den ene dag, når de ser, hvad der gør. Den næste dag... Jeg er fuldstændig ligeglad med deres skide hormoner. Dem kan de proppe op et vist sted. Jeg er fuldstændig ligeglad. Når jeg har dem, så hører de efter, og de gør, som jeg siger. Nå. Det kan jeg slet ikke sætte mig ind i. Jeg fatter det ikke. Jeg gider ikke min tid på det, når du skal være sådan. Der er ingen grund til at hisse sådan op over det. Hisser op? Hisser op? Siger du, jeg hisser op? Ja, det synes jeg, du gør. Ej, ved du hvad? Dig og dine... Ved du hvad? Simpelthen. Jeg synes... Synes du også, skal jeg også bare stille mig op og gøre ligesom dig? Nej, det er og hænderne i siden. Synes du, det virker over for børnene? Ved du, jeg vil gerne have, at du viser mig en smule respekt. Det gør jeg gerne, hvis du har noget at byde ind med, noget konstruktivt. Noget at byde ind med noget konstruktivt? Og du taler om konstruktivt lækre unger. Jeg skal saftsus med de dig lækre unger. Jeg har ikke på noget tidspunkt sagt lækre unger. Jeg sagde fantastiske børn. Vi har allerede taget noget på opskabet her. Ja. Hvad vil du? Hvad brokker jeg så nu? Jamen, hun er jo ikke til at tale fornuftigt med overhovedet. Og Ben, han er bare... En til respektløs kollega har jeg Jeg tror, vi skal lige haft. Jamen, hvad er det, der er sket da? Ja, Ben, han Hun kommer her med sine regler og kasser og gymnastik. Skal vi ikke lige komme ind ned? Ved du hvad? Jeg skal da lige have hele historien. Hvordan startede det? Hvad hisser I op over? Ej, nu tror jeg lige, vi skal have det her på plads. Er der en, der Jeg gider overhovedet ikke se på kom nu herover og sæt dig, så vi kan løse det her. Bent. Jeg synes faktisk ikke. Jeg synes, at hun skylder mig en undskyldning. Jamen, så fortæl mig, hvad der er sket. Jeg vil ikke undskylde for, at det er sådan en tyran over for de stakkels børn. Hvad for nogle børn? Det er dem, der tyrannerer mig. Men de skal jo Jamen, hvad er det for nogle børn, vi snakker om? Vi snakker om 6. klasse. Det er fantastiske børn. Fantastisk. Der er aldrig nogen problemer med dem. Jeg har dem til idræt hver uge, og de gør lige, hvad jeg siger. Når de skal spille bold, så gør de det. Og når de skal gå i bad, så gør de også det. Altså, der er ingen problemer med det. Ja, men nu er der også forskel på at hænge i en rig og skulle sidde og lave dansk grammatik. Jeg er slet ikke enig. Det hele handler om, hvordan vi kommer ind
og underviser, hvordan vi tager børnene. Men hvad er det, du har været ude for, Ben, siden du er så ophidset over de unger? Jamen, de skide lorte unger har jo ikke styr på en skid. Og Anne, hun sidder der med sin tus. Jeg kan overhovedet ikke arbejde sammen med det sindssyge kvindemenneske. Ben, vil du ikke fortælle mig, hvad det er, der er sket med den 6. klasse? Er det i orden, at han kalder mig et sindssygt Nej, nu kvindemenneske? tager vi en ting ad gang. Hvis Ben vil sætte sig ned og fortælle mig, hvad det er, 6. klasse har gjort ham. Det tror jeg, du skal regne med. Jamen, ved du hvad? Jeg gider overhovedet ikke tale, når Anne hun er her. Jamen, Jeg det kan vil godt vi gå, ikke hvis det skal være sådan. Ja, ved du hvad? Det Det vil vil vi faktisk ikke, Ben. passe mig ganske udmærket. Er jeg da helt med på, at jeg vil ikke kaldes for et sindssygt kvindemenneske. Ben, vil du Bare ikke fordi lige jeg sætte har dig en ned? ideologi, der gør, at jeg synes, at børnene de simpelthen skal have det godt. Og de fortæller nogle gode lærere, der gider at arbejde med dem. Siger du, at jeg er en dårlig lærer? Siger du nu, at jeg er en Ja. dårlig lærer? Ja, Ej, men nu det siger du, der, at det behøver jeg overhovedet heller ikke finde mig i. Nej, men nu siger vi stop, og så sætter du dig ned, Bent. det er jeg slet ikke klar til. Bent, vil du ikke være sød og sætte dig ned? Annie, jeg skal nok høre lige forklare om lidt. Det vil lige høre Bent først. Hvad er det, de 6. klasse har gjort der, Bent? Jamen, prøv at se, hvordan. Men nu snakker vi slet ikke om Anne. Nu snakker vi om den 6. klasse, der startede det hele. Jamen, de hører ikke efter, og de laver ikke deres ting. Og det, ja, det kører mig ned, at jeg ikke, jeg føler ikke, jeg har styr på det. Jamen, har du prøvet at forklare dem det? Har du prøvet at tage det med det pædagogisk og... Pædagogisk. Nu lyder du saftsus med ligesom Anne. Du tager også hendes parti. Altid. Hvor kom den fra? Hvor kom den fra? Jeg sidder her og er blevet lukket helt ud af den samtale. Og du står bare derovre og ser mopset ud. Det er jo ikke til at arbejde med. Mopset. Ja, så skide sur, da hvis du heller vil have det sådan. Bent, jeg tror du er ved at være helt oppe i det røde felt. Skulle du ikke lige Der har han været længe. tælle til 10 og sætte dig ned? Men jeg kan ikke arbejde med hende. Jamen, vi skal lige have konflikten løst her, for det går ikke. I er på den samme arbejdsplads, og I skal være her forhåbentlig i mange år. Forhåbentlig ikke. Hvorfor kigger du så kun på Bens side? For jeg vil Hvis du stadig synes, have vi skal- forklaringen fra Bent først, og så tager jeg forklaringen fra Han mig. bliver aldrig færdig. Men jeg bliver nødt til at høre, hvad han har at sige. Det er trods alt hans 6. klasse, vi snakker om. Bent. Ja. Kan jeg holde pause imens? Nå, men nu synes jeg lige, Hvorfor skal hun have lov at blande sig i vores samtale hele tiden? Men, Altså, ja, men nu synes jeg lige, at jeg skal stadig høre historien fra dig, Bent. Det har man koncentreret mig om Anne, og Anne vil være med at koncentrere dig om Bent. Nu vil jeg høre, hvad der er sket. Hvad er det, der har gjort, at nu gider du simpelthen ikke den 6. klasse mere? Jamen det er, at jeg føler ikke, at jeg har styr på dem. Og ja. Jamen, hvad er det, der er deres problem? Altså, som jeg kan høre på Anne, så er de jo nogle rigtig dygtige elever, og de gør, hvad de bliver bedt Se, om. nu Og tager du igen af jeg tager ikke karakter. Jeg tager ikke karakter. Jeg siger bare, at Anne har ikke haft et problem med dem. Du har et Men problem der med er dem. saftsus Hvad også er problemet forskel så? på at hoppe rundt på en madras og skulle sidde stille i klasselokalet. Ved du nu hvad? Nej, ved I hvad? Nu stopper vi den der igen. Jeg skal Hvorfor stadig skal høre... Men ved du hvad? Har aldrig nogensinde oplevet noget lignende. Det er forfærdeligt at være i team med dig. Jeg gider ikke. Vi stopper her.